hvad de nye våben angår, så er Danmark lidt klart. Det gør, at vi har sagt, at vi ikke mener, at Danmark bør have disse våben, og det er et standpunkt, vi står over. You weren't just patrolling outside Danish territory, were you? I think that it's time that we end this conversation. Paul Brink, journalist, Østjyllandsret. Ja. Idiot. Undskyld, hvem fanden er du? Magnus Schmidt. Jeg var brandchef på Thulebasen i 68. Jeg er syg. Sundhedsstyrelsen sylter os. Kan det der skyldes radioaktiv stråling? Hvis nogle tidligere Thulearbejdere mener at være blevet syge på grund af plutoniumsforgiftning, så er Østjyllands Radios telefoner åbne fra nu af. Over 100 Thulearbejdere er døde. Vi kan skaffe de Thulearbejdere en retssag. Vil I undersøge Thulearbejderne for kræft? Jeg har ikke sagt ja til noget interview. Så tager de jo ikke ansvar for jeres sygdom. De indrømmer ikke en skid. Vi er nødt til at holde os inden for krigsstregen. Vi snakker om, at der var et objekt på havbunden. Hvis de har holdt kæft om en brintbombe på havbunden i mere end 20 år, hvad fanden i helvede har de så ikke også holdt kæft om? Du advokerer for det rene kaos. There is no bomb. Var der en aftale mellem Danmark og USA angående Thule? Selvfølgelig er der ikke nogen hemmelig aftale. Det her, det er jo løgn på løgn på løgn. Hvis han råber op, så er han færdig. Satan, mand! Don't forget, you're up against the government of the United States. Den aftale, du leder efter, den har jeg her i min hånd.